man kan bruge det på Facebook. Det ved jeg så ikke, hvordan jeg skal klippe det. Nej. I annoncen, ja, fuck, så kan man scanne QR-koden, og bla bla bla, jeg har ikke sagt, hvordan det virker. Ja, vi blev spamme, men jeg kunne kreere en masse, nej, fuck. Prøv at gøre noget andet, og lave en tvivl om, at her i... Du er da en mærkelig navn. Det er for unit også. Skal du køre med? Jeg er i tvivl om, at her til jul. Jeg er i tvivl om, at her til jul. Rigtig. Det skal være, hvis det er krim. Så. Der er ingen tvivl om, at her til jul, der var det kommet. Ej, jeg er ikke helt meget. Vi har udviklet... Nej, fuck!